Jeg er borgerlig, og jeg vil gerne stemme på nogen, der kæmper for de borgerlige værdier i samfundet. Sofia, du skrev, kære venner, glem jeres politiske råd, jeg stemmer blankt. #politikerled. Er det stadig noget, du holder fast i? Eller? I høj grad. Altså, jeg tænkte nogle gange, okay, kan man stemme måske personligt i stedet for partier? Men så husker jeg jo paragraf 56 i grundloven, at politikerne behøver faktisk ikke at tage min stemme for gode varer overhovedet. Jeg kan simpelthen ikke finde nogen, jeg stemmer på, så det ender med at blive en blank stemme i øvrigt, ligesom flere og flere danskere gør fra gang til gang. Hvad er den primære baggrund for det? Det er fordi, jeg er borgerlig, og jeg vil gerne stemme på nogen, der kæmper for de borgerlige værdier i samfundet, og en borgerlig økonomi, og en sund og fornuftig økonomi. Men de borgerlige partier, de er blevet ført ved næsen af Naser Khader og andre. Så nu er det bare om at tæske langhalm på muslimer så meget som muligt. Og det er faktisk det samme, om det er det blå eller det røde spektrum. Der er ikke nogen forskel. Så jeg har meget svært ved at stemme på folk, der ser mig som en kliché og ikke tager mig alvorligt. Så synes jeg også, at der er blevet givet køb på mange af de her borgerlige værdier med individualisme og skattefrihed og alle de her ting, som mellemklassemuslimerne faktisk gerne går ind for. Man presser dem i armene på de røde, som selvfølgelig elsker at få de muslimske stemmer, men som vi alle sammen godt ved, ikke bryder sig faktisk ret meget om islam i virkeligheden.